Nej, derude i Port Lolland, og lige den her lille ekstra ting, den her ekstra video, som jeg lægger op, vil jeg gerne lige fortælle lidt om nationerne. Jeg er jo også med i nationerne, og jeg har ikke lagt en video op, ligesom alle de andre har. Og det er simpelthen fordi, det har haft så meget at se til. Så, men nu vil jeg lige lægge en video op og forklare, hvad nationen er, og hvad mit formål med nationerne er. Jeg har jo været på to server, som har været sådan relativt op at køre. De er begge to stadigvæk op at køre, uden mig, så det er meget cool. Men nationerne er simpelthen min... det der med, at man gerne vil spille på en server, hvor der ikke er nogen admins, der er abuser, hvor der bare er styr på det hele, og hvor der er en baggrundshistorie, og hvor der er tænkt på det hele. Så det er, altså, i stedet for at finde en og bruge tid på det, så satte vi os ned og tænkte, lad os lave en for helvede. Det skete faktisk allerede den weekend i marts, hvor vi livestreamede her på Fyn af. Hvad skete det? Der satte vi os ned, efter vi livestreamede lørdagen, og så satte vi og snakkede om, at vi ikke skulle lave en server, og bla bla bla. Så det var der, det startede. Og så er den ved at være færdig nu. Så det er jo perfekt. Faction-delen kommer over til at være bærende. Samtidig med, at historien bliver formet af de spillere, der kommer til at spille på serveren. Hvis en faction bliver stor nok til, at den faktisk altså, har lavet en by og sådan noget, så er de jo også med til at kæmpe om tronen, eller hvad man kan sige, som om at samle riget, som er formålet. Så det er jo rigtig fedt, at der er nogen, der gider være med. Og vi har fået sindssygt meget opbakning, det skal I fandme tak for alle sammen. Men der kommer link og ting i beskrivelsen og sådan noget. Så jeg synes bare, I skal gå ind og kigge på Minecraft-forum, der ligger der et link, eller begynde på Nationerne Minecraft, eller ja, Nationernes YouTube, som også kommer til at ligge i beskrivelsen. Så vi ses senere på lotter. This video is part of the Way Movement, a career path in video sponsored by TGN. To learn more, visit tgn.tv.